Til at styre dagens slag som master of ceremony har vi ingen ringer end Lorms lange arm, director Per Jørgensen. Velkommen alle sammen til Sensino Events Vejle 2012. Og tænk sig, her har man været med i Sensino fra begyndelsen, og det er den allerførste konference, man var med til i Sensino, hvor alle landene var med. Der var der engang så mange, som der er herinde i dag. Det er lige fantastisk. Giv alle sammen stor hånd til jer. Det bliver en fantastisk dag i dag, der er lagt op til et virkelig spændende program, som vi skal igennem. Masse inspiration, en masse motivation og lærdom og så videre. Og vi har faktisk aldrig nogensinde været et sted, hvor det er så stort som det her. Og vi har sådan noget backstage med nogle lækkers møbler og sådan noget. Så engang vi kommer så langt, vi skal og taler og sådan noget, så kan vi se med sådan nogle lækker møbler, hvor der er gratis det ene eller andet, og man kan se at få en skærm og sådan noget, og glade i sig ud og sådan noget. Det er faktisk temmelig fedt. Man kan godt sådan få lidt sommerfuld mave, men det gør ingenting. Det hører med til det hele. Og det er ikke værre, når man løfter telefonen derhjemme for at booke et møde. Det er fuldstændig de samme sommerfugle, man har i maven. Kender du det? Og det var der ikke ret mange, der ved. Det vil sige, der er ikke mange på møder. Okay. Ja, men ellers så vil jeg sige, at jeg vil lige sådan løbe... Nej, jeg har selvfølgelig nogle praktiske ting. Det er, at dagen i dag er jo sådan, at det er lang eftermiddag. Og det bliver også sådan, at når gang skal have pause, så er der mulighed for at komme på toilettet. Det er mit arbejde, jeg vil med. Det er Per. Er du syg? Er det ikke noget at vende om? Jeg står så sent i vente. Det er Vejle. Det forstyrrer lige lidt. Det kan jeg sgu ikke. Nej, du må lige ringe for vagtcentralen. Jeg er sgu ikke på arbejde nu. Nej, du kan ikke ringe til mig. Du forstyrrer. Ja, det er godt. Og god bedring. Du får arbejde i morgen. Det er fint. Tak skal du have. Hej. Hvad vælger jeg at slukke jeres mobiltelefon? Det forstyrrer. Ellers er det lydløs. Det var sådan en lille hængsel der. Det var lidt det praktiske, det var omkring mobiltelefonen. Der er altid en eller anden, der skal komme med de der sure der, og det har jeg så meldt med frivillig til, og så er jeg så også problematisk at gøre resten af dagen. Så hvis I har noget, som rent praktisk, og synes, der ikke spiller, eller et eller andet, I mangler, eller ikke kan finde, eller et eller andet, så kommer I bare til mig. Så skal jeg selv ikke hjælpe jer, men så kan jeg finde nogen, der kan hjælpe jer. Men det går langt, der går en pause, hvor vi skal ud og have en sandwich, og det er sådan, at det bliver serveret hernede for Jenien. Der er sandwich til 360-400 mennesker, og der er også mulighed for at komme på toilettet. I kan købe noget og drikke dernede. Og I må gerne bevæge rundt på hele hotellets område og så videre. Selvfølgelig godt på værelserne, men ellers her. Og jeg så lige sådan lidt power af for at komme videre, det tror jeg nok. Og så er det jo sådan, at vi har et meget stramt program, men jeg også gerne sådan, ligesom prøve at være lidt disciplineret med hensyn til at være tilbage til tiden. Fordi vi lukker altså døren, når det er, og så går vi i gang. Og så går I garanteret bare klipper over, og dem, der kommer på festen for sent, de forstyrrer andre folks tid og så videre, og det er en, der gang sagde. Så det vil jeg gerne. Og så er også mulighed for at komme på toilettet, og jeg vil sige fra hotellet, at rygning er absolut udenfor. Der er opstillet askebær og så videre, hvor I så kan trække frisk luft igennem cigaretten. Så prøv lige at overholde de der ganske enkle regler, som er og så videre. Nå, men ellers så skal dagen i dag jo være præget af motivation og noget power og så videre. Da I så bandet, der spiller her, tre personer, som rent faktisk er partner i Sensino. Det var noget med noget power på. I så en film her, der er noget med noget power på. Så, og sådan vil Sensino komme til at udvikle sig i fremtiden. Der kommer mere og mere drøn på forretningen. Vi kan lige skal vende os til det. Og det er nok også den vej, det skal gå. Heldigvis for det. Men ellers så har vi et program her, og næste gang så skal vi have dagens gæst. Så skal vi have noget, der hedder en power-præsentation af forretningen. Så kommer der nogle promotion omkring noget billetter, nogle bøger, nogle personlige udviklere, og vi får pause. Efter pausen så skal vi se blandt andet om, hvordan man kommer med på Diamond Trip til film, og så noget omkring, om vi vil tale om det. Vi har noget anerkendelse, det vil sige, at nogle af jer kommer herop, hvor jeg står og mærker det samme sommerfulde maven, som jeg har. Det er faktisk en fed fornemmelse. Nogle de vil næsten gerne ned herfra igen, så vil vi lige sådan skubbe lidt på dem. Og dem, der skal op på scenen, sådan det praktiske, så er I nødt til at gå op på trappen derovre til venstre for jer. Fordi ellers går man egentlig med over instrumenterne og sådan noget. Det går jeg slet ikke.
Så skal vi se lidt om det der med hensyn til lederskolen i Oslo. Hvor stor betydning det har, og hvordan man kommer op. Ikke som rent transportmæssigt, men hvad der skal til. Og så vi har noget anerkendelse igen. Så kommer vi i gang med noget, hvordan man planlægger 2012, om hvordan man får gang i sin forretning. Så er der lidt omkring personlig udvikling. Vi har igen noget anerkendelse. Og sidst, men ikke mindst, har vi noget, hvordan vi kommer ind i action for at få jeres forretning til at køre og få den i gang, og så komme ud af. Fordi en ting kan I være sikker på, at det kan godt være, at Sansino, de kører med en hastighed nu, der svarer til en cykel. Men nogen af os ved, at den her forretning kommer til at køre med en hastighed som Ferrari, den har, når vi når hen til slutningen af året, og USA åbner. Og I vil komme til at se USA igen og igen op på billedet heroppe, så der kommer altså røven på forretningen. Så spænd sikkert selen, hvis der er sådan en på sædet. Det kommer sikkert rigtig stærkt. Og hvis I bremser hårdt op, så lad være med at gå hovedet ind, ham der sidder foran. Vi skal jo nødt til at have nogen, der kommer til skade. Og vi skal til i gang, og den allerførste, der skal på scenen, er vores special guest. En mand, som vi mange af os personligt selv havde en stor fornøjelse at møde i Vejle her tidligere i år, eller var det sidste år? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan bare huske ham i hvert fald. Det korte og lange, det er, at han er en person, som har skrevet rigtig mange bøger omkring personlig udvikling. Og det er egentlig en medicin, han selv bruger for at nå de mål, han har sat sig her i livet. En person, som faktisk ved at komme ind på det internationale marked, vi har den store ære i dag, er at komme her og fortælle os omkring det med at flytte os selv videre og det personlige omkring os. Jeg har et citat fra en, som han har interviewet. Jeg har selv læst en af hans bøger, der hedder Leders DNA. Den er faktisk fantastisk, hvor han har interviewet rigtig mange erhvervsledere, sportsfolk, politikere osv. Og en af de sportsfolk, som jeg har dybt respekt for, og jeg selv oplever næsten ved en eneste år for Le Mans, er den danske racerkører Tom Christensen. Han er interviewet i den bog der. Tom Christensen har et ordsprog, der siger, "There is no shortcut to any place worth going." Altså, der er ingen genvej til et eller andet sted, der er værd at gå efter. Og Tom Christensen, han siger i bogen, er citeret for, at Rasmus er en inspiration for alle, der ønsker at levere høj ydeevne. Og vi kommer til at yde høj ydeevne. Og mine damer og herrer, vi vil være venlige at rejse op og byde rigtig stor hjerte velkommen til dagens gæst, Rasmus Andersen! Det er fantastisk at være tilbage i virksomheden her, og jeg glæder mig til at komme, og jeg vil egentlig starte med at fortælle en lille historie. Og nu skal vi se, om det her det virker. Hvad? Skal jeg pege med, eller hvad? Sådan. Og den her diskussion omkring toppræstationer, den startede for mig for 7 år siden. Fordi at for 7 år siden, der troede jeg stadigvæk, at jeg skulle være professionel fodboldspiller. I dag i Vejle, der må jeg blankt erkende, at jeg bare er skadet og glemt. Og som mange andre skadet og glemte fodboldspillere, så ville skæbnen, at jeg også endte som træner. Man kan nemlig altid blive træner. Og I ved alle sammen, at de allerbedste trænere, det er frustrerede eks-spillere med en uforløst ambition. Og jeg var en af dem. Så jeg var med til at stifte FC Midtjyllands Fodboldakademi for 7 år siden. Og på det tidspunkt, der havde vi i virkeligheden ikke ret meget andet end nogle primitive græsbaner i Ikast, hvor de kunne træne. Vi havde en lige så primitiv bygning, hvor spillerne kunne bo. Og så havde vi en naiv ambition om, at på den her location i Vestjylland, ville vi skabe fodboldspillere i verdensklasse. I skal vide, det er sådan, at når man er ny i business, den nye dreng i klassen, som vi er, så tiltrækker man ikke bare automatisk de største talenter. Så vi er i dybest set i en situation, hvor vi må tage det, vi kan få. Altså, jeg følte, det var ligesom at stå ude i skolegården, og det kan drengene her i hvert fald huske, at man deler hold i frikvartererne mellem timerne. Spiller man fodbold, så er der nogen, der er første vælger, og der er nogen, der er anden vælger. Det var ikke os. Vi stod nede bagest i køen, og måtte tage det, der var tilbage, når de andre havde valgt. Læg dertil, at IKAS det er ikke det mest spektakulære sted, når man skal tiltrække de største talenter fra hele landet. Anyway, efter lange overvejelser, så beslutter vi os for at tage ham her ind. Han er blevet lidt ældre. Han er blevet 15 år gammel på det tidspunkt.
Vi tager ham ind, for vi kan simpelthen ikke få nogen, der er bedre. To af vores dybt velkvalificerede scouts, talentspejlere, de har fulgt ham i 2 måneder, og de kommer tilbage og siger, glem ham, han klarer den aldrig. 2 uger før sæsonen starter, så får vi et afbud, en af vores safe bets bliver skadet, så vi har en plads ledig på holdet. Og vi tænker, han er en let løsning. Han er en hurtig løsning. Hans far er også materialemand på akademiet, han gør det rigtig godt, han vil gerne beholde. Så vi tænker, det giver os Sønderjylland en chance. Han kommer ind, og jeg skal sige, at fra day one performer han dårligt. Alle mine frygtscenarier går i opfyldelse. Han performer faktisk ikke bare dårligt. Jeg vil gå så langt som at sige, at han har en elendig attitude. Han er faktisk doven og arrogant på samme tid. Det er en ret uheldig cocktail, hvis man er god. Men der sker noget, jeg skal komme tilbage til, hvad der sker. Fordi 3 år senere, da han fylder 18 år gammel, der sælger vi ham for 30 millioner til en italiensk klub. Han bliver kåret som årets fodboldspiller i Danmark, som den yngste nogensinde. Og 20 år gammel bliver han videre solgt for 100 millioner til en tysk klub. I dag anset for at være en af de største forsvarstalenter i verden. Han hedder Simon Kjær. Her spiller han en af sine første landskampe for Danmark mod ham, den solbrændte til højre. Ham kender I måske. Cristiano hedder han. Det interessante ved Simon Kjær-historien, og der var det bliver interessant for jer, og det vi skal tale om i dag, det næste times tid, det er, at nu vil jeg gerne introducere jer til min chef dengang. Min leder. Han er bornholmer. Han hedder Claus Steinlein. Han kommer her. Det er ham i guldhabitten. Det er sådan, vi klæder os i Vestjylland, når vi skal fejre vores triumfer. Jeg har sagt til Peter, hvorfor har han ikke sådan en på i dag? Det ville have givet en helt anden atmosfære. Så Steinlein, han kommer ind på trænerkontoret en dag. Og vi sidder 8 trænere, inklusive mig, omkring et bord. Og Steinlein, han har sædler med. Så han giver hver en af os et sæde. Og så siger han, træner, I skal skrive ned på den her sæde de 5 spillere, som I tror vil være noget længt om 5 år. Vi skal vide, at vi har 16 spillere på det tidspunkt. Vi skal altså vælge 5, og vi skal prioritere dem. Så nummer 1, det er den, vi tror mest på. Og nummer 5, det er den, vi tror mindst på. Så jeg skriver selvfølgelig mine 5 navne ned. Det gør de andre også. Vi prioriterer dem. Claus, han samler alle sæderne sammen. Han lægger dem i en konvolut, og han forsegler konvolutten i skuffen med dem. Og 5 år senere, nu er vi tilbage i 2010, siger jeg, der åbner Bornholmeren konvolutten igen. Hvor mange tror I, der har Simon Kjær på deres liste? Ikke én. Ikke én. Og I skal vide, at vi var ikke amatører. Vi var højuddannede trænere. Vi havde alle sammen UEFA A-licens. Tilsammen der besad vi over 100 års erfaring med at lave talentudvikling. Og stadig ikke én af os havde Simon Kjær på vores liste. Jeg skal sige jer, at hver dag, lige siden, da jeg spurgte mig selv, hvad var det, jeg ikke så? Hvad var det, jeg overså? Hvordan kunne jeg kigge bedre? Hvordan kunne det gå så galt? Grunden til, at jeg fortæller den her historie, det er, fordi jeg ved, at hver eneste af jer, der sidder i det her rum i dag, I har på en eller anden måde jeres eget Simon Kjær-problem. Fordi succes i jeres business, det afhænger jo i høj grad også af jeres evne til at identificere talent. Ved I, hvad det er, I kigger efter? Ved I, hvordan I finder de rigtige partnere, de rigtige folk at få med? Hvordan udvikler vi dem? Hvordan udvikler man talent? Og hvordan antænder man deres motivation? Og frem for alt, hvordan genantænder man dem? Og det er det, jeg vil snakke om i dag, for jeg blev besat af at studere det her. Jeg skrev 4 bøger om emnet. Det er det, der sker, når man bliver besat. Så skriver man 4 bøger. Og en vinders DNA, leder DNA, opdragelse af en vinder og guldminerne, som bliver udgivet i Worldwide den 5. juli i år. Og en af dem, bøgerne, kommer her. Leder DNA. Som lige blev nævnt før os. Så i 1,5 år fulgte jeg 25 danske topledere. Det var statsministeren, det var Lego CEO, det var Tryg CEO, Stine Bosse. Og jeg lavede ikke researchen hjemme fra skrivebordet. Jeg var med dem på arbejde. Jeg så dem, når de lykkedes. Jeg så dem, når de mislykkedes. Jeg skrev om det hele. Derfor er jeg ikke lige gode venner med dem alle sammen i dag. Men jeg ville have nogle ærlige eksempler på, hvad er god ledelse i virkeligheden. Fordi der findes enormt meget crap omkring ledelse. Rigtig meget crap. Og jeg har taget nogle af ordene med i dag. Alle de fine teorier. Management by exception. Total quality management. Management by walking around. Jeg ved ikke, om der er nogen her i Cicino, der kan gå ind for den. Jeg skal sige, at den næste store ting, der kommer, det bliver management by staring out the windows.
Jo længere de her fine ord er, jo mere hule synes man næsten, de er, ikke? Altså, så det var det Knud Stoff fra Lego, Danmarks mest succesfulde leder i øjeblikket, han sagde. Der hvor jeg lærte mest om ledelse, det var det halvandet år efter gymnasiet, hvor jeg arbejdede i en børnehave. Og manden, han er PhD i økonomi. Det er jo interessant. Så det andet, jeg gjorde, det var, at jeg sagde min lejlighed op. Og så brugte jeg de sidste penge, jeg havde, på at bestille 6 flybilletter. Og så rejste jeg verden rundt i et halvt år, for at leve og træne i det, jeg kalder guldminer. Og en guldmine, det er et geografisk afgrænset sted, der sprøjter top-performer ud på samlinger. Jeg startede i Etiopien, fordi det viser sig, at 4 guldvindere fra det seneste OL i Beijing på mellemdistanceløb kommer fra den samme landsby i Etiopien med 30.000 indbyggere. 35 af verdens 100 bedste kvindelige golfspillere, de kommer fra det samme område omkring Seoul i Sydkorea. Hver anden gang, man har kåret verdens bedste fodboldspiller, så er prisen gået til en brasilianer. Så findes der én atletikklub, der træner på dieselbrændte græsbaner i Kingston på Jamaica. Og de producerer stort set samtlige verdens bedste sprintere, de hurtigste mennesker på jorden. Der er én tennisklub i Moskva med totalt nedslidte faciliteter. Men på 10 år har den klub produceret flere toptennisspillere end hele USA og England tilsammen. Og sidst men ikke mindst, så er der en kenyansk stamme, der inden for en radius på 60 km har vundet samtlige OL-guldmedaljer nogensinde på 3.000 meter forhindringsløb. Som I kan se på billedet her, så er det mig, der løber bagest igen. Jeg skal sige til de herrer herinde i dag, at hvis I virkelig, virkelig gerne vil vide, hvordan det føles, og få jeres hårdt optjente ego massivt destrueret af 14-årige teenage-piger, så skal I tage til Italien, I kender jer løbende tur, og så skal det ordentligt være klar. Så sådan her ser guldmine-ekspeditionen ud, og spørgsmålet er, hvad er hemmeligheden bag guldminerne? Der er 3 spørgsmål, som jeg vil forsøge at give jer alt på de næste 50 minutter. 3 spørgsmål. Det første, jeg vil snakke om, det er, hvordan identificerer vi talent? Det andet, jeg vil snakke om, det er, hvordan udvikler vi talent? Og det tredje, det er, hvordan motiverer vi talent? Så når vi er færdige om 50 minutter, så håber jeg, at I har fået nogle virkelig værdifulde inputs, som er relevante for jeres hverdag på de her 3 spørgsmål. Let's get going. Så hvordan identificerer man talent? Man må sige, og det var det, jeg oplevede, at ved at rejse rundt i guldminerne, så jeg meget hurtigt, at Simon Kjær er overhovedet ikke en undtagelse. Der findes den ene Simon Kjær efter den anden derude, og det gør det også ude i jeres verden. Jeg har taget nogle af dem med i dag. Kommer her. Ronaldo, 3 gange kåret til verdens bedste fodboldspiller. Da han var 15 år gammel, da han nægtede den største brasilianske klub, Flamengo, at betale Ronaldos busbillet fra hans hjem og ind til træningsanlæg, fordi han var for tynd og for spinkel. Han ville lige aldrig klare det. Asafa Paolo, verdensrekorder på 100 meter før Usain Bolt. Da han var 17 år gammel, nægtede alle colleges på Jamaica at optage ham. Han blev afvist i døren, fordi han var ikke god nok. Han ville aldrig klare det. Michael Jordan, den bedste basketballspiller gennem tiderne. Han blev smidt af sit high school hold, da han var 16, fordi han ikke var god nok. Måske har Richard Fairbank fra Capital One CEO, deres CEO Capital One, måske har han ret, når han siger, at i de fleste virksomheder, de fleste ledere, de bruger 2% af deres tid på at rekruttere, og så bruger de 75% af deres tid på at rette op på deres rekrutteringsfejl. Og det er interessant at diskutere, og I skal vide, at det er ikke kun sport, det her gælder. Tag musik, tag Paul McCartney. Han var ikke engang anset for at have et musisk talent, da han var 17-18 år gammel. Ringo Starr, same story. Elvis, same story. Darwin, inden for videnskab, same story. Det gælder for business. Jørgen Lee Knudstorp kunne ikke læse eller stave langt op i folkeskolen, skulle have ekstra undervisning for at kunne følge med. Susanne Larsen, mange år direktør i SAS, tog sin studentereksamen nummer 34. Richard Branson, der er et meget interessant studie med entreprenører. Når man analyserer de mest succesfulde amerikanske entreprenører, og engelske for den sags skyld, så er de enormt forskellige. Men 35% har én ting til fælles. Hvad tror I det er? De ordblinde er, det er folk, man har kategoriseret som low performer tidligt, men synes at besidde stort potentiale. Og alt det her, det rejser jo spørgsmålet, som er super interessant, nemlig, hvordan spotter vi en superstjerne, der endnu ikke er en superstjerne?
For vi kan jo alle sammen se, når folk har performet, og de selv har røget ud i bukserne, så kan alle se, at de er top-performere. Men dem, der har kamp om, hvad kigger vi efter før? Hvad kigger vi efter? Hvordan kan vi forudsige det ved at kigge efter nogle bestemte ting? Det er relevant, uanset om man er erhvervsleder, om man er fodboldtræner, om man er lærer, eller hvad man gør, hvis man er i jeres situation. Så jeg vil gerne introducere, vi har ikke tid desværre i dag til at booke flybilletter, så I kunne tage med mig rundt, og jeg kunne vise jer alle stederne i guldminerne, så I kunne møde de mennesker, jeg mødte, og lade jer inspirere. Så i stedet for gør vi noget andet, i stedet for her det næste tid, så bringer jeg alle dem, jeg mødte, herind til jer, så I kan møde dem, og også lade jer inspirere dem, som jeg blev inspireret af. Og den første gæst i dag, det er Stephen Francis. Ubestridt verdens mest succesfulde sprintcoach. Og stifter af MVP Track and Field Club på Jamaica. Som I kan se, så ligner Stephen Francis ikke en sprinter. Han ligner en sumobryder. Han har aldrig sprintet selv. Han har ikke sprintet en meter. Han er uddannet i statistik på University of Michigan. Kom tilbage til Kingston, Jamaica. Stiftede MVP Track and Field Club. Og det interessante det er, at han tog ikke de bedste. Han tog ikke dem, man havde kategoriseret som de store talenter. Dem tog han ikke ind. Han valgte atleter i 3., 4. og 5. sortering. Og så gjorde han dem til verdensstjerner. Ingen havde hørt om dem, han tog ind. I dag er de verdensmester, olympiske mester, verdensrekordholder. Og det han siger, det er, at vi begår nogle store fejl, når det er sådan, vi rekrutterer. Og det første, man skal forstå, det er, at talent er ikke bare talent. Der findes to typer af talent. Der findes den første type, som det, jeg vil kalde talent, der råber. Talent, der råber, det er det åbenlyse. Det er det, vi kan se og måle lige nu og her. Vi kan se, det er top performance. Det er top potential. Det er Usain Bolt, der som 15-årig løb hurtigere den svenske rekord på 200 meter, der havde stået 50 år. Åbenlyst talent, der råber. Og I har også nogen hos jer, der er åbenlyse talent, der råber. I kender dem også. Nogle gange er de lidt svære at deale med, fordi de kan godt blive lidt primadonna-agtige. Jeg kan fortælle jer jo en sjov historie om. Jeg selv oplevede, da jeg var fodboldtræner i sin tid, hvor jeg var med til at bygge FC Midtjyllands Akademi, og vi havde en spiller på førsteholdet i FC Midtjylland på det tidspunkt, der hed Mohamed Zidane. Nogle af jer kan måske huske ham. Mohamed Zidane var en dygtig spiller, og vi spiller en kamp, vi er faktisk bagud 1-0, og Mohamed Zidane scorer et flot mål til 1. Og 2 minutter ind i dommerens overtid, så er der et fremragende opspil i højre side, den bliver spillet ind over, holdet arbejder hårdt. Hvem står inde foran målet, skal bare sætte fod på bolden? Mohamed Zidane. 2-1. Vi vinder. Hvad gør man, når man er blevet matchvinder? Ja, det falder ikke lige Zidane ind og løbe hen og takke holdkammeraterne. Han sprinter, han vinder sig om, og så sprinter han uden at ens holdkammeraterne et blik. Direkte ned i den anden. Han løber ud til hjørnefladen, hvor vores fans sidder. Han tager hjørnefladen op, skyder 2 gange op mod vores fans, og så laver han den her. Han snakker en stor blik. Efter kamp, high five. Altså, fandme, vi kom tilbage. Det var fantastisk. Zidane, han kommer ud i omhedsrummet. Han er ikke lige med på den der team spirit high five. Han kigger rundt, så kigger han efter Erik Rasmussen, han var træner dengang. Han siger, Erik. Og Zidane, Erik siger, ja, er der Zidane? Erik siger, Erik, så er du min bazooka. Så er du min bazooka, siger han. Der er 2 på holdet, der går til psykolog på grund af ham. Hvad vil I gøre ved ham? Han er outstanding den bedste spiller i ligaen, men han har også det, uden at genere nogen. Godt kunne kalde en lettere social afvigende adfærd. Og I kender det. Jeg ved, I kender. I har nogen i jeres team. De er pisse irriterende. Men de er også pisse dygtige. Hvad gør man med dem? Og der er rent set, man kan have 4 typer af folk. Nu måler vi dem på 2 parametre. Lever de værdier, der er i virksomheden? Og leverer de resultaterne? Gruppe 1. De lever værdierne. Og de leverer resultaterne. Det er talent, der råber. Dem skal vi eddermame holde på. Så har vi nummer 2. De lever værdierne, men de leverer ikke resultaterne. Der er måske et stort potentiale i dem. Måske. Nogle står imod lidt længere end andre, men der arbejder lidt med dem, osv. Så har vi gruppe 3. De leverer ikke resultaterne, og de lever heller ikke værdierne. Hvad gør vi nu? Ja, dem sender vi over til konkurrenten med en god reference i bagagen. Og så har vi Mohamed Zidane og Anne Andersen og alle deres venner. Og de leverer eddermame resultaterne, men de lever overhovedet ikke værdierne. Hvad gør man det? Hvornår går man fra at være medarbejder til at være medarbejder? Det er svært. Jeg har ikke nogen opskrift på det, men det er jo en ledelsesudfordring. Man hele tiden skal løsne op og vende arbejdet fra. Det var bare en note på det med talent, der råber. Det er jo Zidane jo også et eksempel på til en vis grad. Det andet type talent, der er, det er talent, der visker. Okay? Simon Kjær, Asafa Powell,
Ronaldo, Paul McCartney, John V. Kilstor. Hvad gør vi, når et stort potentiale ikke nødvendigvis manifesterer sig i nuværende top performance? Hvad kigger vi så efter? Og det er Safa Pauli et godt eksempel på. Så jeg vil gerne have, at vi laver en lille pitstop lige om lidt. Så skal vi diskutere det her. Fordi at en god måde at kigge på det her på, det er, hvis I måler jeres folk på to parametre. Prøv at forestille jer at gøre det. I måler dem på deres performance, det I kan se lige nu her og måle. Og I måler dem på deres potentiale. Så performance, det er nuværende, det kan vi se, det kan vi se på tal, og potentiale, det er så gode, de kunne have været nu, eller så gode, de kan blive i fremtiden, kortsigtet eller langsigtet. Så Bolt, han var jo top på performance og top på potentiale. Han er talent, der råber. Men hvad med Asafa? Hvad med Ronaldo og Simon Kjær? De var jo middelmåde på performance, men så højt på potentiale. Hvordan finder vi dem? Hvad skal vi kigge efter? Jeg vil gerne have, at vi lærer et pitstop nu, og så går I sammen med den, der sidder lige ved siden af. Og så er der en, der er A, og en, der er B. Så det finder jeg lige ud af først. Find ud af med jeres makker, hvem er A og hvem er B. Og så vil jeg gerne se hånden i vejret på A. Okay. Så A, du starter nu med at give B et eksempel på et talent, der råber, du kender eller har kendt. Det kan være det ene i team. Og så giver du bagefter et eksempel på et talent, der visker. Og så forklarer du, hvorfor det råber og hvorfor det visker. Og det har du 2,5 minutter til. Værsgo.